sammen, og velkommen til denne video. I dag der kommer jeg til at dele min aftenrutine med jer. Hvis I ikke allerede har set min morgenrutine, så vil den være linket ned i beskrivelsesboksen, så I kan tjekke den ud. Den er lidt mere produktiv end min aftenrutine, for at helt ærlig, min aftenrutine den er ikke særlig produktiv. Hvor min morgenrutine den er sådan lidt mere handler om at komme i gang og starte dagen godt ud og være godt produktiv fra starten af, så handler min aftenrutine altså om at køle ned og gøre klar til at falde i søvn. Der skal ikke være så meget gang i den, der skal ikke rigtig... Det skal være stille og roligt. Ikke så meget hulumhej. Men det første jeg gør om aftenen, det er at jeg nogle gange laver mad. Når jeg laver mad, så laver jeg mad til 4 dage. Hvilket vil sige, at jeg sådan gennemsnitligt laver mad hver 4. dag. Så nogle dage laver jeg mad, og mens jeg laver mad, så kan jeg godt lide at tage noget af opvasken, sådan at jeg ikke skal tænke på det senere hen eller dagen efter. Så jeg tager noget af opvasken så vidt muligt, mens at jeg laver mad. Derefter går jeg her ind i stuen, hvor jeg sætter mig på min plads og begynder at spise. Jeg prøver så vidt muligt at holde mig op ved bordet, når jeg skal spise aftensmad. Fordi jeg vil gerne prøve at være lidt uafhængig af en skærm, når det er aftensmadstid. At jeg koncentrerer mig om min mad, og at jeg koncentrerer mig om de mennesker, jeg er sammen med, hvis jeg spiser sammen med nogen. Og dermed, så når jeg sidder alene, så plejer det normalt at være en lydbog, der kommer i ørerne. Når jeg har spist, så sætter jeg mig normalt ned i sofaen, hvor jeg begynder at se noget fjernsyn. Jeg plejer at se forskellige serier, og nogle gange så ender det så også med at blive nogle forskellige film. Når jeg sidder her i et par timer, så rejser jeg mig op og går ud i køkkenet, hvor at min mad den er kølet lidt ned, og den får jeg over på bøtter, som jeg kan fryse ned, når min mad den er klar til nogle andre dage. Samtidig med at jeg er ude og gøre det, der får jeg så også fundet en aftensnack, som jeg kan få, og så går jeg ind og sætter mig foran fjernsynet igen i en time, før at jeg går ud og gør mig klar til at gå i seng, hvilket vil sige, at jeg tager tøj på og får børstet mine tænder. Når jeg skal sove, så prøver jeg også så vidt muligt at holde mig fra en skærm. Førhen der faldt jeg meget i søvn med fjernsynet tændt eller med computeren ved siden af mig, hvor der er kørt fjernsyn på. Det gør jeg også stadigvæk nogle gange i weekenderne, eller hvis jeg er syg, så kan jeg sagtens finde på at lægge mig ind på sofaen, men jeg prøver lidt at holde mig inde på værelset i sengen med lydbog. Umiddelbart så prøver jeg i hvert fald at holde mig væk fra skærmen, når jeg skal sove. Men det var sådan set min aftenrutine, jeg håber, at I synes, den var lidt hyggelig, og at I nyder at se med. Og så håber jeg egentlig bare, at vi ses igen i min næste video.